Hans, hvad er det, der foregår her i dag? Jamen, der foregår en reception for en bog, vi er ved at udgive, som er Glæden. Glædens bog. Og hvem er Glæden? Glæden, det er en forening for handicappet og for udviklingshemmet og for sårbare, som gerne vil gøre en forskel, både for sig selv, men også for andre. Men hvordan har I dog fået ideen til at lave en bog? Jamen, vi har arbejdet med livshistorie og fortællinger og erindringer igennem flere år. Så det udspringer det. Altså, er det det, du kalder anvendt erindringer, ja. I har arbejdet med? Ja, det er en måde at arbejde på det. Det er at tage udgangspunkt i konkrete genstande fra folks liv, som vækker nogle historier og nogle erindringer. Jeg kan se her, at det kunne for eksempel være en kaffekande, og så kommer alle historierne om kaffekande, og så får man erindringer frem om det. Ja, det kan for eksempel være en Madame Blå, ja. Som de fleste mennesker på en eller anden måde har et forhold til. Enten fordi deres bedstemor lavede kaffe på en Madame Blå. Og så kommer historierne om, hvordan det er at sidde med sin bedstemor og drikke kaffe. Der er varmt op på komfuret for tredje gang. Så det er jo nogle historier, som man næsten kan smage den brændte kaffe stadigvæk. Men når I har så haft det her anvendt i erindringen, så er det blevet til det, der hedder Glæden, et fortællerværksted. Ja, så har vi sådan nogle fortællerværksted, hvor vi mødes og udveksler fortællinger. Men I har ligefrem lavet en lille pixiebog, fik jeg vide. Ja, vi har lavet sådan en pixiebog for ligesom at eksemplificere, hvad det er, der går ud på. Det er den her bog, eller har I lavet flere små pixiebøger? Vi har lavet den der om fortælleværkstedet. Så på den måde er I jo forberedt til at kunne lave den her bog, som I nu hedder Den Brogede Sten. Ja, det er vi. Og Magdalene, som har så helt konkret foretaget interviewene, har arbejdet som skole inden for skolevæsenet i 60 år. Så hun var også vant til at snakke med folk og høre deres historie. Men hvorfor Den Brogede Sten? Jamen, det er fordi, at det er folk med, som der står, at folk, der har et broget liv, og de har lyst til at fortælle om deres broget liv. Jeg synes, det er en flot idé at kalde Den Brogede Sten. Og så er der guld og sort, og ja. Er det noget, I sådan er malet på? Eller? Ja, det skal symbolisere. Det sorte, det er jo sorg og lidelse og det svære. Ja. Og sølv, det er kampen og de læreprocesser og det, man har blevet klogere af. Og guld, det er jo livet, hvor det er på de bedste sider, hvor man er mest lykkelig og mest glad og mest... Ja. Tillykke med det, Jens. Jakob, du er jo en af hovedpersonerne i den bog, der kommer nu, Den Brogede Sten. Hvordan har det været? Jamen, det har været opbyggeligt. Mit arbejde med erindringsformidling har ligesom skabt fundamentet eller grundlaget for det projekt, vi nu står i. Jeg personligt føler det meget sådan opbyggeligt og meget, meget givende. Og det er en fantastisk ære og en fantastisk chance at bare sådan, altså, at være med til sådan noget som det her. Altså, det giver mig så meget personligt, altså, og giver mig noget, sådan, som hiver mig op i stedet for det modsatte, som jeg altid har oplevet desværre. Og, ja. Jeg synes også, det er mageløst, at det kan lade sig gøre. Ja. Men du har jo også nogle forudsætninger, for du har jo været med i det her Glædens Fortællerværksted. Ja. Jamen, det har også været en fantastisk chance at få, simpelthen. Altså, det er første gang i mit liv, jeg oplever det, og jamen, det har været simpelthen en optur hele vejen igennem, ikke? Og altså, jeg kan næsten ikke farme ned, når jeg går hjem fra glæden, ikke? Og altså, det er det eneste sted i mit liv, sådan, hvor jeg sådan første gang oplever succes og medgang, og et fantastisk forrygende, sådan nærmest familiært fællesskab i glæden med de andre, ikke? Og vi har det bare kanon godt sammen. Karina, du er også med i den her bog, Den Brogede Sten. Hvordan har det været at være med i den? Jeg synes, det har været et fantastisk spændende projekt. Hvad er det, der har været mest spændende ved det? Jamen ved at fortælle om ens liv, fordi det har vi aldrig prøvet før. Jeg er jo også medlem af Ulf og andre steder. Ulf, hvad er det? Det er en handicaporganisation, der ligger i Vejle. Og hvad gør den? Jamen, den hjælper udviklingshemmede, sådan at de kan lave noget. Og så kan jeg jo se, der står her, mit liv fungerer perfekt. Ja, men det er fordi, jeg har en god mand. Mit liv er en blomst, der springer ud. Ja, det er fordi, jeg synes, det er dejligt at komme til verden og så opleve så mange forskellige ting. Og komme ud og opleve en masse ved at komme rundt omkring forskellige steder i hele verden, faktisk. Men hvordan kom du ind i det her glæden?
Det gør jeg ved, at jeg havde et møde med Jensen nede, hvor jeg boede i et bogskab en gang. Og så snakkede han med mig og spurgte, om jeg kunne tænke mig at blive besøgsmand. Og så sagde jeg, det kunne jeg godt tænke mig. Så blev jeg besøgsmand for en ældre mand på Manning Plejehjem, der boede der dengang, som hedder Preben. Du har faktisk været med fra begyndelsen, sagde du, da det var 11 år siden, I startede. Ja, den tjener mig sådan, da jeg startede op sammen med Jens her, på en sofa, på en café oppe i Aarhus, og på Strøget deroppe. Den hedder Hus Sofies Forældres Café. Men vi sad på en sofa og blev interviewet af to unge mennesker, mig og Jens, og der var der kun os to dengang, så det var helt specielt. Og så forhold til nu, hvor der blev så mange, det er dejligt. Det er fantastisk. Ja. Adalene, hvordan er du kommet ind i det her projekt, Den Brogede Sten? Jeg lærte Jens at kende i forbindelse med noget andet arbejde, og vi kom til at snakke om glæden, og vi kom til at snakke om dem, der kommer i Klostergade, og jeg var meget fascineret af den aktivitet, der var i Klostergade. Så en dag, så sad jeg dernede og snakkede med Jens, om ikke vi skulle prøve at skrive en bog. Der er så meget livsvisdom i det hus, så det kunne vi godt dele med andre. Men hvad har din opgave været i forbindelse med den her bog? Det har været at tage imod. Dem, der har skrevet bogen, de har fortalt mundtligt til mig, hvad de synes om deres livshistorie. Og jeg har så siddet og skrevet ned i klade. Nogle gange blev det over 24 sider. Så har jeg læst det op for den, der fortalte. Og så har vedkommende rettet lidt og godkendt, og så har jeg renskrevet det og sendt det ind til forlaget. Og så blev det til 11 historier? Ja, det gjorde det. Og Den Brogede Sten, ja, som vi har liggende her lige foran os. Tillykke med det. Jeg vil byde alle sammen velkommen til den her dag. Og vi alle sammen glæder os helt vildt til det. Så det er bare så fantastisk flot. Men for ligesom at komme i en rigtig stemning, så vil vi lige starte med en sang. Den er sådan dedikeret til mormors kolonihavehus. Hver mormor vil jeg blive stolt af. Men nu vil jeg lige kort fortælle om selve projektet, som hedder Den Brogede Sten, som I kan se på alle billederne. Det er derhen, men sådan ser sådan her ud. Og det er, I kan se, den er sort og sølv og guld. Og så er den taget udgangspunkt i en konkret genstand, som udgangspunkt for samtalen. Og de hver enkelt farve symboliserer noget forskelligt. Det, som foregår nu her, det er at få lov til at dele sin historie og fortælle den til hinanden. Historier om både sejre og kampe og sorg og lidelse. Og selvfølgelig endnu en gang særligt tillykke og velkommen til jer, der er med i bogen, og Magdalena, som har interviewet, og Niels, som har taget billederne. Og skal vi ikke lige give Karina og Jacob en hånd? Kunne det ikke være hyggeligt at se os alle sammen heroppe? Skal vi se dem? Jo! Så er det Annis tur. Annie Sørensen fra LEV, Landsorganisationen til pårørende for handicappet. Men velkommen, Annie. Tak for det. Først og fremmest tusind tak til Jens og Glæden for overhovedet at have inviteret mig til at deltage i så et fantastisk arrangement som det her. Og selvfølgelig også stor tak, fordi jeg blev faktisk spurgt, om jeg ville lave sådan det afsluttende kapitel i bogen som formand i LEV, og det blev jeg jo endnu mere rørt over. Det, som du står for, og det, som du har sørget for at ske i vores by i Glæden, det er simpelthen fuldstændig fantastisk. Men vigtigst af alt, så er der jo faktisk 11 modige mennesker, som har turet at stå frem og fortælle lige præcis deres livshistorie, har turet at fortælle
fortælle lige præcis, hvad de forskellige farver symboliserer. Det er jo, det aftvinger simpelthen så meget respekt. Det er en inspiration for os alle sammen, og jeg tænker, at I skal simpelthen drage videre ud i verden med den stolthed og den glæde, I allerede føler nu ved at være en del af et fedt projekt. Jeg er slet ikke i tvivl om, at det her det kommer til at betyde rigtig meget for jer. I mange år fremover, at I var med til at fortælle jeres historie, I var med til at give de ufortalte historier en stemme. Så altså et kæmpe stort respekt og en tak til jer, hvor er I seje.